Jeg tager en Sanchez, tror jeg. Det er Grand Prix, så jeg tager en Batty. Jeg overvejer, om man skulle... Hvor der er Batty? Ja, Batty. Tag Batty i stedet for. Jeg tager en Batty. Ja, det er man. Tag en RR eller... Nej, vi skal ikke have RR. Hvad en RR? Er RR bedre? Det er bare sådan noget livery på. Race, tror jeg, det er. Der er sådan noget mærkelig maling på den. Og sådan noget, ikke bare det? Ja. Der er nogle andre stats. Bims, han har øvet sig at køre motorcykel. Jeg er bedre for dig. Jeg laver ikke andet at køre Batty. Men I skal nok ikke regne med noget. Ej, jamen det... Lad du så stunts og alt muligt bare? Det laver jeg ikke andet. Ja, vi er, ikke, vi er klar. I det normale kører jeg bare rundt på Batty hele tiden. Nej, vi har lavet en masse stunt race med Batty. Så i dag har vi, ja. Ikke det, det er ret fedt at have sådan noget at køre med murer og sådan noget med det. Uha, uha. Åh, oh, no. Player. Og der er nogle af dem, der ikke har taget... Høj, I skulle have Sanchez. Der har taget Sanchez og sådan noget. Nu på hinanden. Her, det er lidt svært at se, hvem man er på hold med her. Ja. Oj, der er trafik! What? Ej, det er også vildt. Åh, skal man dreje? Ja. Der var ingen, der gjorde her bag os. Bag mig. Nej, undskyld. Det var totalt offroad, okay. Ej, der er du heldig at have en battery. Jeg var lige kontra i at køre Saki ud, så jeg var ikke lidt klar. Jeg var kontra i at køre ind i Nubi. Og totalt offroad. Det kan godt være en Sanchez, der er god, faktisk. Ja. Oj. Kom så, Mumi. Kom så, Bertha. Åh, oh, den var der. Kønne, jeg øvede mig, jeg kan offroad med den der time trailer. Nå ja, det er rigtigt, det er rigtigt, ja. Hvad så bilerne? Oj. Ah, okay, det er... Det var også dagligt, det der. Og der var lidt en kant der. Au. Dang it. Jeg mister det svar af. Og fucker Nufi op, sådan. Ja, ja. Nej. Mumi, du... Ej, det er rigtig, dårlig timing. Det, det er også dårligt. I skulle køre ind i sin sang. Beduna er forrest af dem. Ja. Jeg ligger nummer 1 lige nu. I skulle, han var allerbærs, og kom der hvor man mødes. Ja, der... Nej. Bilen. Og Nufi, han fucker mig op. Ja. Så han fucker Beduna op. Nufi, han er anden. Okay, de der biler, kan de godt lige gå væk? Nej, tak. Der kom fucking traktor. Ja. Åh, en traktor mere der. Altså. Nufi prøver virkelig at ombøf. Ja, han har flækket ind normalt lige nu. Ja, så slipstream for ham lige nu. Ja, slipstreamer for dig. Jeg har købt Beduna ind i en bil. Jeg tager din venstre. Ja. Nej! Rejder du med? Nej, overlede. Ja, okay. Han kørte godt der, han gjorde. Nej. Det var tråd. Beduna prøver at køre mig af. Ja, han ligger på lige. Saki prøver at vende på hovedet, det virkede ikke for ham. Jeg prøvede også selv, det virkede heller ikke for mig. De kører forkert. Eller også tager de ikke flyvehoppet. Ikke. Uish. Nufi han prøver at bøf, og Saki han kommer hårdt. Ja, jeg bøffer Nufi her i svinget. Altså det er sådan, det er svært at bøffe til folk på motorcykler. Ligesom det. Ja. Der var det en traktor. Nufi han prøver godt at kunne bøffe. Jeg rækker fuck til ham. Hvem var det, der var der? Nå, ikke nogen. Okay, fair nok. Jeg har fuck til hinanden. Så. Altså, jeg kommer fuld fart her bag jer, altså. Jeg siger det bare. Jeg er med igen. Det er point to point. Vi er på 46 ud af 69. Okay. Beduna laver ikke andet at prøve at køre mig af. Nå, der er okay. Ej. Hvad så bilerne? Ja. Hvis vi nu er rigtig OP, så hvis vi er rigtig OP, så laver vi lige sådan et stunt på en bil. Nej, sorry. Ej, det er helt ondt. Saki kommer på din højre. What the fuck? Okay, der kan jeg lige kæmpe lag. What the fuck? Ja. Fik jeg også det, eller hvad? Nej, jeg så bare, du lagde. Sorry, jeg bøffede dig. Det er ikke en ting. Jeg må lige kæmpe lag, mig. Åh, jeg skal bare... Ja. Hvis man ikke kan bøffe folk, så må man jo bare vende på Ja, bare køre. Køre. Jeg overhælder lige Isko og Mathias der. Det gør du bare. Sådan. Vær hjertelig velkommen. Og nu kommer de lige og overhælder mig igen. Det er jo selvfølgelig så heldigt. Saki han fik vendt på hovedet. Og han fik
Ah, ja, det er ikke det. Det er 5 tilbage. Ja. Points. Okay. Det kan godt være, at Saki tager den. Men Nufi skal ikke have lov til at tage tredje, så. Og så du kan lige tage ham til sidst. Jamen, det er det, jeg skal... Jeg kan... Tag slipstream. Kom med slipstream, kom med slipstream. Åh, nej, Nufi har slipstream på mig. Nej, han fik bøffet mig. Der er inget. Åh, jeg tager den, jeg tager den! Er han... Jeg er lige bag Saki. Ja, nice. What? Hvordan gjorde han det der? Dang it. Om anden og tredje. Ja. Okay. Ej, han fik lige til allersidste hjørne på. I stedet for at han drejer helt igennem, så vælger han sådan at bare køre lidt lige ud, så han kører ind i mig, mens jeg er i gang med at svinge. Mm. Okay. Om anden og tredje, det er også fint. Ja, det var stadig godt kørt, synes jeg. Ja. Så hvad er det anden, tredje, femte? Ja, ja. Sjette. Fik jeg en sjette. Var det en, der kørte over sådan en havetraktor, eller sådan noget der? Okay, vi fik syg god placering alligevel. Ja, det var helt roligt. Ja, der er en træ nu. De er for gode til at skrive. På så også pludselig. Ja. Vi skal se på den. Spasserne er kun først. Åh. Oh. Altså lige lidt, han har pisset i bukserne eller sådan noget. Lad det bare mig. Ja, det ser sådan lidt mørkt ud nederst. Kan du se det der? Anden, tredje, fjerde... Nej, anden, tredje, femte, sjette. Ja, det er ikke dårligt. Det er ikke dumt. De fik tre sidste. Den er 1 kilometer. 4 laps. Ja, okay. Det er ikke så langt. Så står vi lige i luften her, okay. Okay, hvad skal vi vælge? Altså, den der dubstep, den er altså vild og flæk for ikke med, men altså... Der står, verified for stock blazers, biftes and dune buggies. Use custom build. Burde vi tage Bifa eller Blazer? Jeg tror, jeg tager en Dune Buggy. Vi kan bøffe med Bifa. Jeg tager en Bifa. En lille smule. Jeg prøver at tage en Dune Buggy. Jeg tager en Bifa. Okay, vi er simpelthen under vandet ja, nu. Okay. Okay, det er... Hvem så lige, han drukner på min skærm? Ja, det gør også med mig. med mig så er stille. Ja, det gør du altid ved dig selv, tror jeg. Ja. Okay, alle ser normalt ud, bortset fra Bifa, han går bare helt amok. Okay. Nå. Nå, alle er den samme ben. Jeg har taget Dune. Nej, men hvad? Ej, jeg tror måske Dune Buggy'en er god. Ej, okay, det her, det. Alle var enige. Okay, men så prøver jeg bare lige at stille over. Det bliver gode bøf, der kommer. Åh, jeg kan mærke, at jeg allerede bliver tiltet. Ja, jeg kommer til at blive bøffet her, det kan jeg godt. Kom du... Venter vi med vilje, eller hvad? What? Fik ikke det her checkpoint? Okay. Jeg fik ikke det checkpoint. Ej, det er jo heldigt. Sorry. Jeg blev rammet af en, som... jeg skal have Nufi nu. Jeg skal have Nufi så meget nu. Ja, okay. Det her, det går. Det er godt race for mig, det her. Så du er på første. Jeg elsker det. Sådan. Jeg er lige bedst, Saki. Lige før man skal lade hende vinde, så når hun er der. Den er mega langsom, den er bifte. Ja, fordi så bliver det annulleret. Fordi... Nej, Beduna falder ned her. Ush, den er tricky, den her. Det går ikke. Hvor er jeg på anden? What? Jeg er på 4. Du har kørt lige af ned på en 6. Lige efter Isco her. Okay. Åh, nej! Ej, det er... Jeg har ikke set dig, jeg skal bare lige dreje selv. Jeg er rigtig underlucky. No! Beduna er ude. Hun prøver at køre mig af. Jeg kan ikke indhente Isco. Jeg er alt for usikker i mit kørsel her. Ja, det er også... Det er ikke lige den nemmeste bane. Men man skal være meget forsigtig. Jeg skulle have taget den der lille en der. Jeg tror, den er meget bedre til det. Det tror jeg også. Nej. Jeg fik en ud, og jeg røgte ikke ud. Jeg kan ikke indhente Isco her. Jeg er også hurtigere. Jeg ved ikke, om det var, jeg fik ud. Jeg fik Beduna ud. Jeg fik Nufu ud to gange. lul. Nå, så sådan. Selvom mit drøm var at få Saki ud. Jeg er på tredje, jo. Det var. Ja. Åh, Saki han kører lige bag mig, det er jeg ikke så glad for. Jeg håber bare, I skulle lave samme fejl, som jeg gjorde tidligere. Er det ham, der ligger nummer 1, eller hvad? Ja, det gør han nok ikke. Det er vel sådan en map her, der fik ikke meget til for, at man lige pludselig bare røg af. Nej. Nope. Saki han prøver at bremse mig ud. Øj, Remnassen sidder
Enten er han stuck, eller også så... Hvorfor trykker han ikke bare F? Hold F ind. Jeg har i hvert fald lige lappet ham. Ja, det har jeg også. Ja. Jeg henter en der Saki, og jeg ved ikke, om der kører ved siden af Saki. Det er mig, Saki, der lige har sådan en lille brødre. Isko, han er helt over på den der side derovre. Ja, han er, ja. Jeg er lige røven på dig. Nej! Nej. Den er uheldig, den der bøl. Ej, jeg røv. Ja. Fuck. Nej! Ja, det var en dårlig kant, jeg fik ramt der. Og så overhandler lige Nubi der, så bliver han lige rigtig triggered. Triggered. Vil du nu stoppe op, fordi hvor mange færd du kører endnu? Jeg kører bag Saga og Nubi. Hvis jeg lige kan køre begge de to af, så bliver det en god dag. Ej! Ej, jeg har næsten lyst til at stoppe op, bare for at komme ned til dig. Han finisher nu. Ja. De kørte hinanden ud! Saga kørte den! Prøv at jeg er virkelig en tredje plads for det her. Jeg kørte ud over, jeg ved ikke mange gange. Og misset checkpoint, og jeg ved ikke hvad. Det er også træls. Tak, I kørte ud over. Og Revenus, han fucker fuldstændig ikke. Han kan slet ikke, han kører over hele tiden. Nej. Okay. Okay, jeg fik Kønner og Saki. Ej, det træls lige på munden. Nej, ikke Kønner og Saki. Nu fik jeg Saki. Nice. Perfekt, så fik jeg det også på siden. Yes. Så det... Værsning, jeg tror, du ligger nummer 1 over nu. Ja, det gør han. Ja, det gør han. Før. Jo, men ja, du var 1 point bag mig, jeg var 1 point bag Saki. Okay. Der kan han lige komme ind nu. Ja. I får alle... Er det 4 sidste placeringer? Ja. Igen. Ja. Fuck, Raven er struggler. Er han DNF'er? Det kan han bare ikke lide, det her. Ja, jeg tror ikke på Luna, når det hælder. Han er blevet lappet. Åh, sådan. Nå, det er... Han er blevet lappet, så det når han er blevet lappet? Ja, jeg har stået bare... Hvorfor holdt den ikke på F inden? Jeg sad i det her... Jeg nej, det går... Du ja. Jeg ved ikke. Fuck, hvor sjovt. Rank up! Og der er noget tid for mig nu. Kønnes kriger, kønnes kriger. Men han er ikke på vores hånd. Fuck, kønnes kriger. Ah, det er stadig en fin klan. Er det... Der er Wagner, og der er højst sandsynligt også Tesseract. Så... Jeg tager en Wagner, tror jeg. Wagner? Wagner. Nej, der er ikke en Tesseract, så tag en Wagner. Ja. Okay, hvorfor kan man, købe armor? Er der GT? Og hvorfor... Det kommer det. Armor. Starting weapon. Kan man... Man lige starte med at nakke alle med. Oh, fuck. Okay, skal vi lige... have en... Skal vi skrive ingen våben? Eller... Nej, det er meget. Det plejer vi ikke at gøre. Det bliver godt. Hvad er det? Det er så dumt. Hvad er det for nogle biler, Beduna tager hver gang? Hvorfor har de taget dem? Man kan gå ud og sige, collect weapons. Collect weapons and kill your opponents. Åh nej. Åh, Beduna får også det godt. Ja. Ej, vi... Ej, det går vi. Jeg er så bange for det første sving. Ja. Det er okay, Jeg bliver rettet op her. Sådan. Weapons enabled! Ej, det tror jeg ikke. Nej. Altså, hvis de, nej, undskyld. Jeg gider ikke starte. Hvis de begynder at prøve at skyde, så gør jeg også. Ja. Okay, Isko og Saki forrest. Ja, de er alle de andre, der har kørt ud. Saki, han lige pludselig taget pink. Ja. Lige for at snyde fjenden. Nej! Ej, det... Er der bare... Ej, det behøver du virkelig ikke, det der. Ej, det er 100% min skyld. Vi skal altså overhovedet slet ikke bombe ind i hinanden, når vi kører her. Jeg ved ikke, hvorfor fanden du valgte at lave den rettelse der. Nej, jeg skulle lige på streg. Checkpoint var over den anden side af vejen, altså. Ja, I skal røge ud der. Jamen, du nej. Behøver ikke køre over den anden side af vejen. Du skal ikke altid køre lige igennem checkpoint. Ja. Kønne tog også mig ud. Ja, okay, der kom det ikke. Ja. Så, jeg skal nok sammen nu. Jeg venter længere. Nej, det er irriterende, det regner. Ja, det er faktisk det. Synes jeg. Saki kørte ud på grund af dig. Nej, han tager stille, eller hvorfor gør han det? Saki kørte helt ud. Gør det? Jeg tager dig på højre. Ja. Kan du tage Saki? Kom nu. Sådan. Han gled ud. Nej, han er ikke helt ud, eller hvad? Nej. Nej. Han er rettet op. Okay, okay, I skal køre mig ud. Ja. Vi skal lige huske godt med vejret, måske også fremme. Det er sådan noget... Det er slipsyge med mig. Er det dig, Mumi, eller Saki? Ja, det er mig. Okay. Nu kommer Saki. Nu er det Saki, der foran. Ej, hvor jeg glider.
Man er fandme fastet til bare at springe ham i luften, men Er der våben der? Ja, men det er ikke ja, du kan godt spille, hvis du vil. Men hvis de ikke gør, så gør jeg ikke. Nej. Ej, jeg vil gerne være den første. Bare til allersidst. Bare lige for at fuck Saki op, bare lige for nakke af. Fucking tilter. Smid nogle proximity mines. Jamen, man har lidt lyst til det, ikke altså? Hvor I kom ud, mumi! Ah, det er uheldigt. Det var så tæt på, at du kunne komme ud. Ja. Oj, kom igen, kvinde. Jeg er ikke så langt bagud, så du behøver ikke nødvendigvis bøf. Aho, oj! Hallo. Sådan, jeg fik ham en lille smule. Kønne, du bliver indhandlet, Saki. Ja, han var der. Oj. Så er det lidt selv op. Jamen, jeg er med. Jeg er med. Jeg kan... Nej. Jeg er ham, der... det er bare kaos. Jeg tror, jeg startede ham mere end dig. Jeg startede ham mest. Er det Saki, der er her? Ja, det er det. Ej, det... Altså, jeg har lige fået en regning fra min mekanik. Ja, for $250. Ja, det er også. Ja, og for et eller andet for 1200. Kom ud, mumi! De skyder! De skyder! Beduna skyder! Beduna skyder! Så skyd dem ned. Hvordan tager jeg bomben? Open fire. Tap. Tryk tap. Er der open fire nu, eller hvad? Det er mig. Så skifter jeg til keyboard. Det er noget. Så tager vi lige Remedies der. Ej! Ej, det er synd, du tager ham, alle. Ej, det er skønt. Han var den eneste, der var foran mig. Jeg kunne ikke gøre andet, altså. Nu vil jeg lige prøve at eksplodere mig. Ja, jamen, sammen vi spiller, så... Åh, jeg eksploderer i sko! Ej, jeg smed en bombe, en random bombe, trykker jeg bare G. Sådan, så er der bare open fire her, altså. Ja, men de starter sammen, jo. I skulle gå ud, og han lægger bare dæk. Man kan gå ud af filen, og så bare skyder bi og dæk, eller hvad? Ja. Ej, det er stress. Der er min pistol fremme nu. Jeg har F'et, men jeg kommer ikke i live igen. Hold F. Det har jeg. Sådan, nu kommer jeg først i live. Ja, det er hvem er bag ikke, mig? Hvis du bare kommer til at trykke F, så går det bare ud. Ej, nu er fjern. Wow, så han bare venter med bomber, okay. Okay, jeg har lige smidt proximity mines i et sving. Ja. Ja, der er jeg håber at ramme Isco og... Hvem er det, der skød mit hjul, mand? Ja, jeg fik Isco! Du fik... Men der står der. Jeg fik Saki! Hvad er han? Hvad er det lort? Lad mig stå i FK. Nej. Jeg blev bare lige flikket af en. Nå. No. Ah, jeg ved ikke hvad. De to står helt bare helt bærest, og... Uffe og Isco, tror jeg der. Jeg ved ikke, om det er. Uffe og en eller anden, de står bare ved den der taler sidst. Jeg fik Saki igen! Nej, sådan. Pas på der ved den der pitstop. Der er nogen, der står og kaster på mig. Jeg fik Isco igen! Ja. Jeg er nået op til Beduna. Jeg er ved Beduna, Isco og Saki. Ja, er næst sidst. Det er ikke så godt. Ej, de skud i manden! Det er jo dig, Værsinger. Du fik den begge to! Åh, han får mig ikke, man. Jeg når at out-drive det nu, der står. Nice. Åh, de der proximity mines er så fucking OP. Ja, vi skal lige... Ja, ikke mere GT. Holy shit. Og så bare smid mig i et... Ja, du... Det var perfekt, du fik mig op på en tredjeplads, fordi Isco og Beduna kørte ind i hinanden, og så sprang begge. Ja, jeg lægger næsten. Var det godt. Ej, så rammer man lige Beduna der. Ej, det var heldigt. Nej. Hvem sprang? Nuffe sprang mig. Ja. Nå, så kom nu til sidst, eller hvad? Det ved jeg ikke. Nå, ej. Det er din mål. Nuffe står bare der og... Ja, Nuffe står bare og skyder APG på mig hele tiden, hver gang jeg spawner. APG? Det gør han også på mig. Han er... Kør til siden, det gjorde det, jeg gjorde. Men ikke så meget, bare en lille smule. Fik, kom ind forbi ham. Han prøvede også at ramme mig. Jeg fik kørt ham ned. Ej, min spiller kunne... Tak. Op her. Så er han stadigvæk der, eller hvad? Ja, han gør. Så godt, jeg er bedre at våben end ham. Sådan. Kan man godt hoppe ud af bilen, og så bare... Ja, det er du kan sige. Bare trykker F, så... Jo, det er heldigt. Kom så, kønne. Det er kun dig, der mangler. Og jeg nåede den. Åh, sådan. Det er kun dig mod nu. Nej! Jeg skal lige... Bare slutte nu, okay. Jeg vil nakke mig med Nufi. Ah, okay, det er også fint. Ja. Er det ikke med GTA?
startede. Ja, det er det. Ja, så aftaler vi, BMC, du slår guitar-ræs fra hver eneste, og så... Hallo, hallo. Gå til mig, til mig, en 10 bander for en. Hallo, hallo, Isko. Jeg ved ikke, hvad man gør. Bedun er startet. Bedun er startet. Bedun er startet. Det var Bedun, der startede. Jeg aner ikke, hvordan man slår. Bedun, hun startede med at skyde med hjul. Du skal bare lade være med, du skal bare sige point til point, hvis der står guitar. Okay. Hashtag Minecraft. Ja, det er Minecraft mappet, tror jeg. Hashtag Minecraft, så. Står der det et sted? Altså, hashtag Minecraft, ja. Er kapsler, eller ketchup? Ja, vi skal spille Minecraft map i hvert fald på et tidspunkt. Altså, der står only B. Der er to, man kan vælge, men der er kun... Ja, jeg tager BF, ting der. Right purple. Ja, det gør jeg også. Det gør jeg også bare. Jeg har lige fundet ud af alle mine optagelser indtil videre, de er laggy, så det er lidt rip. Ja, okay. Men det handler også bare om at være med. Ja, det er jeg. Kan du sidst være sådan, hvor jeg bare laggy ud af hver eneste bane, du synes? Ej, det var fandme klamt. Der kørte du mig ud sådan 28 gange eller sådan noget. Ja, det var da lavt sat. Og så, og så til sidst, der fuckede du selv op, uden jeg kørte ud, og så raced, og så race cricket du. Ja. Ej, okay. Hvor det godt, de der proximity. Man kan bare intet gøre ved dem, jo. Nej. Der var ikke andet end at æde dem. Åh. Skal der bøffes her, eller hvad? Her, det er svært at se, hvem der er hvem, når man er på. Det er virkelig særligt. Så er der pitstop. Sådan. Det er bare fløv. Det er bare fløv. Det er Isko, eller hvad? Ja, det tror jeg. Eller andet først, eller en sidste nu. Ja, det er ham. Ej, jeg kan ikke se en skid her. Jeg er nødt til at tage first person. Åh, oh, okay, det skal man ikke. Remnants prøver at bøffe mig. Overlever man det der? Ej, fuck, der var en anden, der tog på hovedet. Jeg overlevede ikke, jeg røg af. Jeg røg af bandet. Hvor langt tilbage er jeg? Helt tilbage til start. Der er ikke en ufyld, jeg gør noget af, jeg tror. What? Nej, der kom jeg ikke op. Man kan ikke klare det, når du først er røget ud. Hvad fanden? Nå. Okay. Hvad fuck er det her? Åh, der er Transform. Nå, det er Minecraft-mappet. Hvad er det her med Minecraft at gøre? Hvem så der er Transform længere hen? Skal vi håbe på, at det ikke er det? Jeg har ellers sat anden Transform af med vilje. Mathias og Beduna, de finisher nok ikke, fordi at man skal... Men helt røven helt i vejret. Eller man skal flyve på hovedet for at komme igennem. Nå, kom du over? Ja. Nice. Hvorfor har jeg... Med... Så jeg kan prøve at køre mig af. Fuck, en dårlig timing, han fik kørt mig af på. Nej, men jeg løb nummer 1. Nå. Jeg fik simpelthen en lastbil. Det er træls. Jamen, det gør vi alle sammen. Jeg er væk med det samme igen. Ja. Skal man lige flyve sådan en bange lastbil? Så er det sådan en, hvad de hedder dem her? Raptor. Ej, det er simpelthen træls, som er ved at gå ud over kanten. Og så den lige skifter. Ja, jamen det gør jeg også. Og så får du min til checkpoint. Ja, det er godt. Tak, jeg på første. Ja. Ja. Jeg kører lige, hvad jeg har med nu, okay? Jeg synes, at man skal skifte meget efterhånden. Ja. Okay. Kunne jeg ikke have sagt, hvilken en, der var slow, hvilken en, der var boost? Det vidste jeg ikke, der var nogen forskel. Jeg vidste ikke, der var nogen. Jeg kørte slow. Begge to? Ja. Ja, det tror jeg. Det må I lige sige næste gang. Jeg tror begge to. Jeg tog den. Jeg lød ikke mærke til det overhovedet. Nej. Og det er allerede finished, mand. Ja, det var meget kort race. Ja. Så er det der foran mig, det er Isko. Kom så. Kan ikke nå ind hen. Lad mig nå. Ja, sådan, sådan. Du skal nok nå det, for Isko bare rundt. Men de to andre, de DNF'er, fordi de er stadig ikke kommet væk fra den der platform. Jo. Nå, det er dig, jeg kigger på. Med Remnasser. Men Remnasser kun lige. Jeg tror ikke, de ved, de skal... Ja, der var en af. Jeg tror, jeg er ude over kanten i den. Ja, det jeg synes faktisk, at jeg spækker ham, så han vil flyve over en kant. Hvorfor ved han ikke, at han skal løbe hende? Jeg ved ikke. Det er unlucky. Ja. Det er træls. Hvorfor kan det er det, han skal sige. Fuck, man fik lidt penge. Så stop med at spække mig. Han lever bare lige ud på kanten.
Så Magic. Blå Magic Martin i gang igen. Han ligner faktisk lidt ham for det der. Hvad er det? Hvad er det? Lige bare næste skriver i chatten, de reagerer ikke. Jeg er så ligeglad. Og mangler dyder lytter også.